Ja, der kommer lige en opfølgning her. Den hjemmeside her, hvor der står noget med benzinfilteret, som I kan se, der står der, at det er jo en universal benzinfilter, men ikke til vakuum, benzinhaner og heller ikke til benzinsystemer uden brændstofpumpe, skråstreg tryk. Og jeg har en benzinhane med vakuum, og jeg har et benzinsystem uden pumpe tryk. Så hænger tingene jo lige pludselig sammen igen, hvorfor at skidtet det ikke virker.